I dag der opfylder jeg et videoønske, nemlig hvordan man strikker den her rib med krydsede masker og rundpind. Jeg har den på videoen på min YouTube-kanal frem og tilbage, og der kan du bare følge linket lige her, så kommer du til den. Godt. Det vi gør, de to masker her, de skal krydses på første omgang ved at du strikker ind bag i anden maskeled. Sådan der. Lad maskerne blive på pinden. Og strikker ret i det forreste. Lad begge masker glide af. Vrang. Der er hele tiden en orangemaske imellem her. Så det var altså ret i bagerste maskeled i anden maske. Og ret i forreste maskeled i første maske. Lad maskerne glide af. Den er jo ret nem. Du får den også lige i slow motion. Og på den næste omgang, der skal du strikke ret i anden maskeled forfra. Og der må du altså ind og bruge pegefingeren her til ligesom at hive lidt ned i masken og tommelfingeren til at skille dem ad. Sådan der. Og så strikker du bare ret og lader dem blive på. Gå ind i bagerste maskeled på forreste maske og strikker den ret. Og så er det vrang. Den her den er altså en lille smule mere vanskelig at strikke end den du strikkede på første omgang, men det kan sagtens lade sig gøre. Så det var altså ret i anden maske, forreste maskeled, ret i anden eller i første maske i bagerste maskeled, sådan der. Og nu får du også lige denne her i slow motion. Krydsede masker på rundpind, hvor du hele tiden skifter mellem to forskellige omgange. Og ja, super super let. Og så kan du bare følge videoen, hvor jeg laver den frem og tilbage på pinden. Den er stadigvæk dejlig elastisk. Jeg synes, den er flot i ribkanter for eksempel. Og den er også flot, hvis man ligger den op af en raglan. Så kunne man lave vrangmasken her, så kunne man have raglanmaskerne her. Vrangmaske. Rib, vrangmaske, rib, vrangmaske, og så en rib mere, og en vrangmaske, og så raglan. Altså sådan, så man har tre af dem her inden for sine raglanmasker. Det er super flot. Glem ikke at give den her en tommel op,
og skriv et ønske her under videoen til, hvad jeg skal lave video om i næste omgang. Måske så bliver dit ønske opfyldt.